Mathias Hoversen fra U15-2. Så er det finale, så er det nu. Ja. Er I parat til finalen? Ja. Der er cirka 3 kvarter til kick-off nu. I skal møde live fra Sjælland. Har I noget kendskab til dem? Altså, vi så dem spille, og de spiller godt fodbold. Det har vi jo også gjort i den her turnering. Hvor tror du det er, vi har en chance? Altså, vores forsvar er godt, så jeg tror godt, de kan holde dem væk dernede. Og så er det bare med at spille lidt rundt, og så komme til chancerne. Og jeg synes, sådan set udefra, at holdet har haft en rigtig god energi, og det har vel givet en masse god selvtillid med alle de sejre, I har fået. Ja. Er der nogle specielle ting, synes du, i angrebsspillet, der har fungeret ekstra godt i forhold til, hvad det plejer? Altså, vi har fået den spillet mere rundt under den her turnering, og hvor vi så har kunnet lægge de rigtige bolde ned i dybden, og så spille ud for det. Så håber vi på, at det lykkes i en kamp mere. Held og lykke i finalen. Tak.